Kære medlemmer af Vejle Lærerkreds, jeg hedder Hanne, og jeg er næstformand i Vejle Lærerkreds. Jeg genopstiller til posten som næstformand, og det vil glæde mig at kunne fortsætte det politiske arbejde til gavn for alle medlemmer. Der er nok at tage fat på. Arbejdsmiljøet er presset ude på skolerne og arbejdspladserne, og kompleksiteten i opgaverne er stigende. Med flere børn og unge i lokale fællesskaber er inklusionsopgaven endnu en gang øget, og det stiller ekstremt høje krav, når vi skal lykkes med kerneopgaven. Inddragelse af jeres faglighed, erfaringer og oplevelser fra hverdagen ude på skolerne og arbejdspladserne er altafgørende. I de anbefalinger, som paragraf 17 stykke 4-udvalget kom med, skriver de blandt andet, at det er vigtigt, at den videre implementering sker i tæt samspil med medarbejderne, så de oplever ejerskab og føler sig rustet til at mestre opgaven. Det skal det nye byråd holdes op på. Jeg vil fortsat prioritere, at formandskabet er rundt til klubmøder på alle skoler og arbejdspladser hvert år. Ligesom jeg vil prioritere et tæt samarbejde med vores tillidsvalgte, både vores tillidsrepræsentanter og vores arbejdsmiljørepræsentanter. Jeg vil også fortsat prioritere, at vi har et kredskontor, som er gearet til at håndtere de mangerettede henvendelser, som I kommer med. Jeg håber, vi ses til generalforsamlingen i Torvehallerne fredag den 13. marts. Jeg glæder mig til en eftermiddag og aften med fagpolitik, medlemsdemokrati, fællesskab og fest. Vi ses.